Jeg vil starte med at sige, at marketing og også internetmarketing er det modsatte af branding. Der er mange, der er forvirret af de her begreber, og det her det er min tolkning af, hvad branding er og hvad markedsføring er. Og jeg synes, det er ret væsentligt ligesom at ramme en pæl igennem de her ting. For mig der er branding det er noget, der som hovedformål har at fortælle om sig selv. Det vil sige, fortælle hvor god man er og fortælle om sine produkter og gøre sine aktionærer glade, fordi de kan se en eller anden reklame i fjernsynet omkring ens virksomhed. Og gøre bestyrelsen glade og marketingbyrået, ikke mindst marketingbyrået, glade. Så, og ved branding ønsker man normalt ikke at måle det, der hedder ROI, det vil sige Return of Investment. Det vil sige, vi har investeret de her penge i det her, hvad får vi tilbage? Og det ønsker man ikke af den simple grund, at den normalt er meget, meget dårlig. Markedsføring derimod, det drejer sig primært om at fortælle, hvordan ens kunder kan få løst sine behov. Det drejer sig om at gøre kunderne glade. Det drejer sig om at udvikle en god forretning og udvikle nogle gode samarbejdsrelationer med sine kunder. Og udvikle og forbedre sammenhængende systemer, ikke mindst. Og ved marketing indtager ROI en central rolle i alt det, vi foretager os. Og også inklusiv den besked, man sender til sine kunder. Alt har en betydning her. Undskyld, men det er ikke ja. I modstrid, at præsentere det som om det er branding kontra marketing. Det er vel ikke to over for hinanden stående ting. En branding kan vel være et godt redskab eller afsæt for en markedsføring? Jeg vil vende den om og sige, at når du arbejder med markedsføring, og det drejer sig om at få kunder, så er det fint, at der falder noget branding af. Jeg står heroppe for eksempel, og det er en eller anden form for branding af mig, at jeg står her lige nu og snakker med jer. Men det væsentlige i markedsføring, det er at få solgt sine produkter. Branding er en sideeffekt i min markedsføringsverden. Og det er meget modsat hele den der indfaldsvinkel, hvor man bare siger, jamen, du skal bare ud og være synlig. Hvis du er synlig, jamen, så skal kunderne nok komme. Hvor vi i markedsføringsverdenen siger, jamen, hvis du skal være synlig, jamen, så skal du vide, hvad har det kostet dig at være synlig, og hvad har du tjent på at være synlig. Så alt skal måles, og en af de ting, som jeg kan forstå, at fordi jeg var til et andet møde i samme regi her i går, hvor folk reagerede rigtig, rigtig meget på det der med hensyn til, jamen du kan da ikke måle det. Jo, vi kan. Per definition kan vi måle alt. Alt hvad vi vil måle, kan vi måle. Og vi kan altså måle, hvor meget får jeg igen for hver eneste krone, jeg betaler. Og det kan jeg godt, det kommer jeg meget mere ind på. I det hele taget. Og det er nemlig en central ting i alt det her med internetmarkedsføring. Det er, at vi har værktøjer, det er computer, og det er bits og data og bytes osv., og det kan måles.